Hvis du godt, mit navn er Champignon. Ja. Vidste du godt, at jeg lader dig gå på toilettet? Ja. Hvor vidste du det fra? Altså, jeg er jo bare en dreng. Men Fisse, seriøst? Du knældede. Ja. Jeg hørte lige, at der var nogen her, som lærte dig at gå på toilettet. Det har jeg ikke. Jeg lærte det som 5-årig. Eller var det 10? Hold kæft, hvor I dumme, mand. Jeg lærte det sgu da som 2-årig. Små perkersvin. Fuck. Chris.